Hej. Nej, nej. Hvem er du? Jeg hedder Olivia. Hvor gammel er du? Jeg er 7 år, og jeg vil danse noget moderne dans. Du skal bare gå i gang, så snart du er klar. Hey, det gør du. The snow glows white on the mountain tonight. Not a footprint to be seen. A kingdom of isolation. And it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Come keep it in, heaven knows I tried. It's funny how some distance makes everything seem small. Prøv, Olivia, du er 7 år gammel. Det er helt vildt, det du kan. Det bliver det største ja, jeg nogensinde har givet. Nej, fordi mit er større. Ja. Yes. Selvfølgelig. Kæmpe stolt jeg er herfra. Du får også et kæmpe ja herfra.